hvidhalet hulepindsvin i Randers regnskov har op til 30 cm lange pigge. Deres forsvarsstrategi det er at løbe baglæns ind i fjenden og simpelthen stikke fjenden med en lance eller et spyd. Sidst jeg var her, der så jeg nogle af de her fætre her forsøger at parre sig. Og det var så noget med, at hunden sørger for at sprede de her halepigge noget så gevaldigt, sådan at han ikke kom til skade. Søde små dyr på sin vis. Utrolig specielt udseende. Jeg går og skraber efter et eller andet der. Goddag, du. Er I modtagelig for kommunikationen med homo sapiens? Eller er I bare fuldstændig hammer ligeglade? Det er svært at sige, hvad der foregår. Hvidhalet hulepindsvin i Randers regnskov. Det er så nogle af de dyr, der ikke går frit omkring, men som man kan se på den anden side af et gærde, som vi har her. Lige nu er de ret aktive og lige Asien-kuplen, asiatiske dyr.